Observationerne af de målte naturfænomener stammer fra oldtidens Egypten og de nuværende Irak. Floderne gjorde, at det var muligt at udvikle landbruget og frembygge store byer. Det var her, der blev udviklet håndværket, som vi kalder skrifttegn. Skrifttegn blev brugt til matematik, til at kunne observere solen og månens bevægelser. På grund af skrifttegnene udviklede man præcise kalender, og det var så derfor, det var måden, de havde styr på deres årstider, så de kunne planlægge deres landbrug. Førhen i den tid, der var solen, månen og planterne opført som guder. Præsterne var også astronomer, og fordi man sagde, de kunne forudse alle mulige forskellige hændelser. Ifølge den egyptiske og græske mytologi, så den verden, vi lever i, verdensbillerne skabt af religiøse autoriteter, med det formål at få menneskerne til at stræbe efter at lade den guddommelige verden afspejle sig. Astrelius udviklede et logisk system baseret på jagttagelse, og som var brug af gudernes vilje. Han var en idé om den første bevægelse, som var altings forudsagelig. Her, som I kan se på figur 16,5. Ja, det der er verden ifølge Astrelius, og han mente, at de 4 inderste elementer, altså jorden som er centrum, og så har vi vand, så har vi luft, og derefter har vi ild. Og Astrelius mente, at det var også, at det var himmellejene, så dem herude, der var opbygget af et 5. element. Astrelius' argumenter for, at jorden er rund, lyder sådan her. Når et skib kommer fra afstand, ser man først masten, og siden dukker resten op af skibet over horisonten. Og så er der en anden, som lyder under måneformørket, så bevæger månen sig ind i en skygge, og skyggen er altid rund. Og så lyder en tredje. Himmellegemerne, for eksempel solen, månen er runde, så det er naturligt, at jorden har samme form.